Skal vi ikke gøre det på chatroulet, eller skal vi optage? Jamen, vi optager. Så flækker vi, tror jeg. Så tager du halvdelen, så tager den her. Okay. Der er først. Josefine. Må ikke se. Jeg har mega bra. Ikke nu. Er du klar? Det vil sige, at jeg spørger fra og lige kigge en gang. Gør vi chatroulet? Okay, det er min tur. Gør vi chatroulet? Er du klar? Vil du også gøre det her, eller? Ja. Okay, så gem noget i munden tilbage. Okay. Jeg skal ikke helt på munden. Væk med de hænder. Jeg væk med raketter.